prøver at digte, se hvad der sker. Og hvis jeg ikke kan rime, er det helt fint, for ordene de bliver så vilde. Og poesi er ikke min yndlingsstile. Og når jeg trille, kille, rimer, så får jeg fniller og tager en mave kilder. Jeg er en hej hund, sej hund, en vild hund, puff. Men er jeg en poesi snut? Nah, jeg er en dårlig dille, dutti, dutti.